Jeppe, 3-2. Hvorfor bliver det så spændende? Det gør det, fordi vi har en periode, hvor de får lidt nemme chancer. Vi giver dem et frispark på kanten af feltet. Det er fair nok, det kan man komme til en gang imellem, det er nødvendigt her. Så sparker hun flot ind. Det skal man ikke klage over. Det var imponerende. Så gør vi kort efter det, at vi får sparket en bold ud i fødderne på en af deres, og så straffer hun det og sparker en ballonbold indover. Ellers så har de ikke det store, så har vi Nadja har nogle gode redninger undervejs, men vi har også nogle chancer, vi skal sætte ind i den anden ende. Så alt i alt, så skal det være en sikker sejr, men det bliver lige en tand for spændende til sidst. Så. I ser ud til at have kampen under fuld kontrol i første halvleg, og i til dels i anden halvleg på et tidspunkt får de en smidt ud. Hvad er det, I gør godt i de perioder? Der går vi jo tilbage til det, vi kan, og det, vi skal kunne, og det, vi træner på hver dag, det er jo at holde fast i boldbesiddelsen. Og jeg roser pigerne for derinde, at de gør lige præcis det simple. Lige præcis den periode, der er vi måske allerbedst til at gøre det simple, og bare flytter den rundt med meget, meget lav risiko. Og så når vi endelig finder en, der er retvendt, som kan tro rum, så stikker hun afsted. Og så kan vi jo egentlig skabe chance også, når vi er en mand i undertal. Så det var et bevis på, hvorfor det er, at man skal spille boldbesiddende fodbold og træne det, i stedet for at spille en masse omstillingsfodbold. Hvor meget kræver det af spillerne lige pludselig, når det er, at de kommer modstanderholdet op på 2-3? Hvad sker der inde i hovedet på spillerne der? Jeg kan ikke sige, hvad der sker i hovedet på pigerne. Det er jo svært for mig at vide, men tit så bliver man jo nervøs for, hvad kan der ske, ikke også? Heldigvis så får vi rimelig hurtigt efter 3-2-scoringen, får vi lavet en god chance. Og der må vi ind og melde på det og spille lidt på, at det godt kan lade sig gøre, at vi godt kan det her. Og det har vi gjort hele kampen ellers. Og derfra så begynder vi at slappe lidt mere af. I stedet for at investere mange fremadrettet, så holder vi lidt nogle stykker tilbage for og ligesom at forsvare den hjem. Ja. Sæsonstarten som helhed. Hvordan vil du definere den? Jeg synes, det har været flot. Jeg synes, det er et godt fremmøde, der når vi træner. Og det er en flok piger, som rigtig gerne vil lære. Så længe de ved det, så er der ikke nogen grænser for, hvor langt de kan komme. Og så kan man sige, at de er gode til at få overført det fra træningen over på kampbanen. Og kan det fortsætte, så er der ingen grænser. Så bliver det vildt godt. Du sagde inden starten lige her, da jeg overhørte det, at du var måske ikke helt tilfreds. Hvad mener du egentlig med det? Når det er, altså, resultaterne er der jo, men de var måske ikke der, hvor de skulle være. Nej, man kan sige, det er måske også noget med, hvad man går fra hold til, hvad man kommer til nu. Altså, nu havde vi et hold, vi har haft et år sidste år, jo, som man kender og som man har arbejdet med. Og som man siger, når man så over til en helt ny gruppe, hvor man måske kun har haft et par stykker med op, jamen, så er det klart, så er nogle ting, man skal til at lære en gang til. Og jeg tror mere, det er sådan en personlig frustration over, at man tænker, ej, vi er jo lige kommet så langt, at man så skal til at starte forfra. Men det var flot. Og jeg synes også, at sige, fra den første uge, der tænker jeg, det kan godt blive langt, og det kan blive svært. Men de rykker sig helt vildt nu. Det kræver måske bare, at man lige finder hinanden igen, sådan træner og spiller imellem. Så jeg synes, det ser godt ud.